Folkens, og velkommen. I dag skal jeg stoffer, og han skal spise der. Og han skal tømme den, og der er så lidt tilbage, jeg ved ikke, hvor meget det er. Ja, lidt mindre. Ja. Jeg går bare i gang. Ja, bare gå i gang. Kan du plukke lidt meget helt? Okay. Jeg går med det. Jeg går i gang. Og så, for lige at få dem gået lidt op, skal jeg have lidt krønner på. Kom, det var tit. Jeg skal have vælge på. Hvor stort skal det være? Ja. Du kan skynde lidt. Nu er vi så. Kom igen. Der er vildt meget. Ja. Hvad? Er du ikke tisse på i væggen? Ja. Det er ikke nødvendigt at komme med i klasse. Det er nødvendigt med i klasse. Ja. Går du op om? Hvad er det? Eller har jeg skal tage det? Nej, helt op til mig. Så mit fil. Jeg er godt i gang. Og så skal jeg også sætte mig til. Nej, ikke så. Jeg holder fint. Ja, men der skal bare ikke for den lige nu. Det er ikke så stærkt længere. Lidt mere chips. Ja, hvad? Hvis I laver den igen. Chips. Nej, det spiser tit i hvert. Den smager. Ikke så lækker. Hvor lækker. Hvor lækker. Er du med? Det er meget sygt, man. Kan jeg godt? Jeg har lidt til ringen. Det er skål. Og smages. Ellers tager du ren nu. Helt Og så lige den her. Som I kan se, den er tom. Det er ikke så stærkt, det er bare den smager. Det kunne blive lidt kroppen. Tak. Nej. Der er nu mere. Ikke rigtig hurtigt, det er nu. Ja. Ja, Og det var så det, YouTube. Den, hvis I kan lide det, så smid et like. og så laver vi måske Og en. kommenter. Så laver vi måske en med hot. Eller hvis vi finder en, der er stærkere eller noget andet. Hej hej. Hej.